Jeg startede i 2012 i Danmark. Og så kom på en 4. plads til DM, det tror jeg. Jeg tror, jeg er største. Hvem er du? Jeg hedder Thomas, og er 22 år gammel. Jeg løber atletik. Ja, hvordan vil du beskrive dig selv? Jeg er stadig disciplineret, motiveret. Hvad er det helt præcis for noget, hvad er det, du dyrker? Jeg løber 400 meter og 200 meter nogle gange. Ja. Nogle gange en sjældent 100 meter, men mest 400, det er fokus. Det er fokus, det er 400 meter? Ja. Okay. Hvad er det største, du har opnået inden for 400 meter? Tror jeg at vinde det danske mesterskab 3 gange for ungdom. Ellers at komme på en 4. plads til DM, det tror jeg. Det tror jeg er det største, sådan placeringsmæssigt, men i forhold til andre ting, som nok at komme under 50 sekunder, og komme under 49 sekunder, og sådan langsomt komme derned af. Det er også rimelig store bedrifter, vil jeg sige. Ja, ja. Det er ret hurtigt. Hvorfor startede du til atletik, og hvornår startede du? Jeg startede i 2012 i Danmark, så løb jeg et enkelt år i Holte, og så stoppede jeg igen, der var andre ting. Så det til USA, og i USA i 16 startede jeg så med at løbe atletik derovre, fordi det var det almindelige idræt var lidt for kedeligt, og jeg ville gerne løbe lidt mere, så løb det. Og så synes jeg, det var skide fedt, og så efter 3 år, så blev jeg tilbage til Danmark, hvor jeg så startede i Holte igen. Og siden da har jeg løbet i Holte. Er der nogen stor forskel på at løbe i USA og løbe i Holte? Ja, kæmpe, kæmpe forskel. USA er det meget, det er sådan lidt en livsting. Altså hvis du ikke klarer dig godt, så kommer du videre, så laver du det igen. Så kan du ikke komme videre til college, så kan du ikke komme videre til professionel. Så det handler virkelig om, at hvis du gerne vil det, så ved du det 100%. Og så er det meget disciplineret, der er meget konkurrence. Trænerne står og råber og skriger alt og sådan noget. Så. Det gør de ikke i Holte? Det gør de ikke i Holte. Hvad kan du bedst lide ved at være sådan elitesportsudøver? Det er at se fremskridt og for selvfølgelig at vinde. Det er altid fedt. Det motiverer mig meget i hvert fald. Hvilke styrker tror du har, som hjælper dig til at være elitesports? Jeg tror, jeg er utrolig disciplineret i forhold til mange andre. Dem jeg træner med, dem jeg sådan ser omkring mig. Jeg putter mange flere timer end andre, selv når det er en dårlig dag, selv når jeg er skadet, så er jeg fuld fokus på. Du snakkede også om, du var meget stædig der. Meget stædig, ja. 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 Hvad er så nogle af de svagheder, som du har, som noget, du måske skal arbejde lidt på? Helt klart, at jeg er stædig også. Det er det samme med både nogle styrker, ja, og svagheder? Ja, det kan begge ting. Det kan det. Okay. For det meste tror jeg, det er en fordel, men jeg tror også ofte, så kan det blive en pænt stor svaghed, når det kommer til det større billede. Mm. Hvad gør du så for at forbedre dig og arbejde på det her? På det bedre til at snakke med mennesker og få andre synsvinkler ind på, er det nu en god idé at være stedig omkring det her? Burde jeg fortsætte? Burde jeg måske bare lige tage et skridt tilbage og sådan få lidt ro på? Det tror jeg er den store. Hvad tror du er nogle af dine styrker og nogle af dine svagheder som rent atletisk? Ja, jeg tror, at højden er en af tingene. Altså lange ben, det langsomme lange ben. Det gør selvfølgelig også, at jeg kan tage nogle stærkere skridt, men de er ikke så hurtige og ikke så eksplosive som så mange af de lidt mere kompakte løber. Hvad er nogle af dine mål, noget du gerne vil opnå, både her kortsigtet, men også sådan på længere sigt? Målet i år er bare at blive skadesfri 100%, for til at træne sådan helt, og så lære at kontrollere min krop bedre, sådan styrkemæssigt. Ja. I år så er det egentlig bare, der er ikke en tid eller en placering, det er bare at komme i gang igen og komme ind i en god rytme, og så forhåbentlig også komme med til DM her, både indendørs og udendørs, og få en placering forhåbentlig. Sådan et kortsigtet mål. Ja. Har du kæmpet meget med skader? Ja, jeg har siden april i år, der har jeg kæmpet med en rygskade, som vi ikke rigtig vidste, hvad var. Og jeg har først nu fundet ud af det, fordi jeg sådan, har brækket en lille del ned i ryggen.
som egentlig ikke gør det store procent af min træning, men det betyder, at jeg ofte er rigtig øm og ikke kan lave så meget, som jeg gerne vil. Det ligger super frustrerende. Men nu har vi endelig fundet, hvad det er, så nu handler det bare om at komme videre og få løst de problemer. Hvad har du nogle bestemte teknikker eller noget, du gør, når du skal løbe et løb, sådan noget, du gør for at forberede dig? Ja, jeg har en playliste, som kører fra sekund, jeg starter med at varme op, til sekund, jeg tager min hørtelefon af, som er den samme hver eneste gang. En rigtig playliste? Rigtig playliste, med alle de rigtige sange, der starter på helt lav rytme, altså langsomt, hurtigt, mere eksplosivt, og så det sidste, så klar til at løbe. Kan du sådan nævne nogle sange fra nummer fra? Jeg tror, mange af dem er sådan lidt ukendte, men den danske OL-sang til 20 kommer alle et sted fra. Den kører også. Den kan noget. Den kan noget. Okay. Hvad nu du snakkede om tidligere dine største bedrifter? Mm. Hvis vi vender den på hovedet og kigger lidt på nogle nederlag, du måske har haft. Ja. Der har været sådan to store. Ja. Første var, da jeg brækkede min fod i 20 til et mesterskab. Og jeg løb på det i 3 måneder, uden at jeg vidste, det var, da jeg så var på krykker i et halvt år næsten. Du brækkede foden til et mesterskab? Ja, så det er lidt svært. Vi kan ikke se på, hvad der skete, men vi tror, at stressfraktur, og så er det kommet over længere tid, men så gik det sådan helt galt til DM i Aalborg, DMU i Aalborg i 20. Og så fik jeg endelig fat i en læge, der så sagde, at det var fordi, man brækkede. Og så var det krykker et halvt år. Det er så den ene store, den var ikke så god. Og så den anden store, det er så nu, hvor jeg virkelig føler, at jeg virkelig har kæmpet mig op til et sted, hvor jeg kunne træne så meget ved efter den fodskade. Og så røg ryggen så, fordi der var andre ting, som ikke var optimale. Det er ret ærgerligt. Ja. Det er sådan de to store. Har du nogensinde overvejet at tænke på at stoppe? Aldrig. Hvad tror du er den største udfordring for atleter i dag? Støtte. Ja, især inden for atletik. Der står mange på støtte. En ting er penge fra Team Danmark, en anden ting er bare fra klubberne og fra folk omkring sig og sådan noget. Det er ikke en stor sport. Det er ikke en sport, som vinderne siger, ej, den skal vi se i fjernsyn i aften. Det er sådan en atletik. Ja, hvad er det egentlig? Det tror jeg egentlig er det store. Ja, konkurrence. Der er ikke så meget konkurrence. Altså sådan stævner? Internt. Nej, altså, der er ikke så meget konkurrence til mig, for eksempel. Min årgang har været ret svag. Så det er derfor, der er ikke så meget konkurrence inden for min årgang i min disciplin. Så hvis du ser årgangen under mig, der løber de hurtigere end min årgang, for eksempel, mange gange. Okay. Så det er sådan en ting, der stopper mig for at rigtig kunne konkurrere ordentligt til mesterskaber og sådan noget. Der er der lidt mangel på det. Ja. En af tingene. Hvilken rolle tænker du, at trivsel og mental sundhed spiller for unge atleter? En af de største. Det er selvfølgelig fysisk mega vigtigt, men hvis du ikke trives ordentligt i din klub, eller med dine træner, eller med dine kammerater, så kan du ikke træne optimalt, og så kommer du til træning med tanken om, at nu skal jeg have en øvedag, nu skal jeg ikke have det så sjovt. Det tror jeg er virkelig vigtigt. Også i forhold til at presse sig selv og sådan noget. Det er virkelig, virkelig en stor del af træningen. Hvordan ser din sådan daily routine? Hvad ser din dagligdag ud? Normalt så står jeg op om morgenen kl. 8 stykker. Tager ned og træner og styrke. Enten tager jeg ben eller arme eller core eller en blanding af det hele. Så tager jeg tilbage til frokost. Så på studiet. Jeg læser på DTU, så det er ofte meget indre. Så det er at sidde hjemme og lave nogle opgaver og måske sætte til forelæsning. Så har jeg lavet det i et par timer, så der er stedet til en ny træning. Til hjem, spise, lave måske lidt mere skole, og så falde om og starte forfra. Igen. Hvor mange dage om ugen træner du? Jeg træner alle dage. Hvor meget hver dag? Jeg har 10-12 pas om ugen, så det svarer til 3 timer om dagen, ish, cirka, plus minus. Du sagde, du studerede på DTU. Hvad her læser du? Jeg læser elektroteknologi på 7. semester, så jeg skal til at starte på kandidaten her efter vinter. Ja, spændende. Når du så står op om morgenen og skal op og træne, hvad er det, der giver dig energi? Hvad er det, der får dig til at kunne stå op hver morgen og skulle op og tanken om, at jeg skal med at træne, motiverer mig rigtig meget.
Jeg kan godt lide mange, jeg kender, de mister energi af at træne, de bliver træt af det sådan, mentalt. Jeg får bare energi af det. Så hvis jeg ikke starter min morgen med træning, så er det sådan lidt, så bliver dagen langsom og hård og lidt træt. De dage, jeg har morgenforelæsninger, der kan jeg gældig koncentrere mig og sådan noget, fordi jeg ikke har været nede at træne. Så det er tanken om at træne for mig. Er der nogle tricks, du måske kan, nogle fif til, hvordan man... Lær at elske træning. Lad være med at presse dig selv til et punkt, hvor du begynder at hade, hvad du laver. Hvis du presser dig selv 10% mere, men du hader det 20%, så bliver du ikke 10% bedre. Så hvis du i stedet for bare giver dig lidt mindre, men så har det meget federe med det, så bliver du også bedre længden. Har du nogle hobbyer uden for atletik? Det er svært. Jeg læser en del på studiet, så det er desværre ikke at få tid til andre ting, men jeg bor på kollegiet, så var jeg sammen med dem på kollegiet, var sammen med venner udenfor, sammen med familien, og der er tid til det og sådan noget. Det med familie og venner og kollegiet, altså hvordan håndterer du og balancerer din atletiske, ja. Hvad hedder det, dit ansvar som atlet, og så alt andet, du skal? Prøv sit bedste. Find nogle mennesker, som forstår, hvorfor du prioriterer det her højere end andre ting. Og så bare, hvis man har tid, man har mental overskud, så prøv at være sammen med dem så meget som muligt. Til når man, de dage, man ikke har overskud til det, så føler det ikke, at man slet ikke ser sådan noget. Er der, hvis du kunne nævne tre ting, som gør dig glad? Nogle af dine tre yndlingsting i hverdagen, i tilværelsen? Sove, spise, træne. Sove, spise og træne. Og så, hvis den skulle have en fire, så være sammen med mennesker omkring mig. Ja. Er der nogle ting, du ville have ændret på, hvis du kunne, i forhold til, til din karriere? Min træner plejer at sige, at alle kan træne, men det er ikke alle, der kan holde pauser. Så det er vigtigt at holde pauser, når det er nødvendigt, og det har jeg været rigtig dårligt til, fordi jeg har været stedig. Jeg bliver bedre til at gøre. Det vil jeg så klart sige det. Der kommer den stedighed, du sagde, var ja, den svaghed nogle gange, der yes, kommer den. Lige præcis. Hvad er en sådan ting, du har lært igennem din, din karriere, som du også kan bruge i dit privatliv, dit liv uden for sport? Disciplin. Det tror jeg er en stor. Hvordan? Disciplin til at sætte dig ned og få lavet de opgaver uden for træningen, f.eks. studiet og sådan noget. Disciplin til at holde fast i aftaler og holde fast i mennesker så meget som muligt. Så disciplin er en af de store ting, som alle kunne have lidt bedre af. I fremtiden, ja. Tror du så, at, at atletik er noget, du vil leve af? Jeg vil gerne prøve at leve af det. Inden for Danmark er det utroligt svært, og du skal være den bedste af den bedste for at få muligheden for at leve af det bare i en periode. Hvis det sker, mega fedt, men jeg har min plan B, som er min uddannelse. Men jeg putter alt fokus i det nu, og det vil være skide fedt at have mulighed. Men jeg ved også godt, at det ikke er 100% realistisk. Hvad er din helt store drøm? Det allerstørste mål, du har? OL-evolutiv. OL-evolutiv. Ja. Er der andre ting, som, som du gerne vil dele med os? Lige på faldrevet. Ja. Lær at elske træning, tror jeg, den store. Lær at elske træning. Ja. Ja.